Wow, okay. Min mor vil gerne have, at jeg skal have kort hår her til skolestart. Det forstår jeg godt. Hvornår blev du klippet sidst? Cirka 2-3 måneder siden. Så har du været langhåret hele sommeren. Hvad, er du broke eller hvad? Altså jeg får 100 kroner hver gang jeg støvsuger på værelset. Men jeg magter det ikke. Du har travlt med at spille Fortnite eller hvordan? Så altså, jeg har været ude og hygge med drengene ude i byen. Men ellers har jeg også lavet en masse musik ved siden af. Har du så optrådt før eller hvad? Ja, altså vi har optrådt en del gange nede i den ungdomsklub, vi også laver musik i. Ellers har vi også optrådt til Robotfestival, som er sådan noget, der foregik nede i Mosen. Og så skal vi faktisk også optræde her på torsdag. Okay, så spil lige nogle bars for mig. Ja, okay. Tag over for Valdemar. Jeg kommer med alle de bars. Min arm de større end de fars. Og hun synes, det er lidt for meget. Og der læser det bare en blå og taber til vores rapper her. Ja, tak. Yes.